Nu er jeg færdig med at tegne op på alle væggene. Og det næste, der skal ske, det er, at jeg er nødt til at lave nogle forsøg med, hvordan jeg skal lægge skygger på billederne. Mit hovedudgangspunkt er fra en kirke fra det 9. århundrede, ligesom Ansgars kirke er, og så fra Mystere. Og der har de brugt grøn som skygger og en lys okker ovenover. Og jeg har taget et nærbillede af et af ansigterne, fordi især der det bliver vigtigt, der skal jo ansigter på dem alle sammen. For ligesom at prøve at lave noget, der ligner. Der har jeg tegnet ansigterne op, og så har jeg lagt forskellige grønne på. Og nu har jeg så blandet en lys okker hudfarve. Jeg har allerede prøvet at male den på her. Og så er det spændende, hvordan den bliver, når jeg lægger den oven på de andre farver. Hvordan er det, hvis jeg laver en grøn skygge, eller hvis jeg prøver at lave den med sort? Så først, når det er tørt, så kan jeg se, hvordan det kommer til at, skyggevirkningen kommer til at virke. Jeg vil både lave det her på striberne, men jeg skal også lave det her på ansigterne. Jeg har faktisk lavet et forsøg. Jeg tænkte, jeg skulle bare tage den grønne, vi har brugt udvendigt, som vi har fået blandet, så det ligner en grøn ovenpå en brun. Det er den grønne, vi har her. Og det lagde jeg på et ansigt og prøvede, og det er tørt nu, men det synes jeg bliver alt for grønt. Altså det bliver jo alt for grønt i ansigtet. Så derfor prøvede jeg med en anden grøn, som er lidt tyndere. Den er så uden brun under. Og så prøvede jeg også at putte noget hvid i. Og det har jeg lige malet over der. Så. Det er den, hvor den er den der Nicosia grønne, altså som svarer til den grønne, de har haft i vikingetiden. Jeg kan ikke bruge den rigtig grønne, fordi den er giftig, det er en irgrøn. Og så er det ret spændende, om det så kommer til at ligne en hals med en skygge på, når jeg putter min lysokker på. Det er simpelthen bare en okker med en hvid. Og det første, jeg har fat i her, tager bare det store træk i første omgang. Og til sidst skal det så tegnes op med en mørk. Det er ikke helt tosset, men man kan godt blive snydt. Så det kan godt, det kan godt se anderledes ud, når det tørrer. Så der skal også lægges højlys på, så der skal faktisk laves en del forsøg. Men når jeg har dem klar, så kan jeg begynde at lægge hud og skygger og ansigter på alle de her figurer, der er rundt i hele rummet. Jeg tror lidt på den her. Nu har jeg lige faktisk forberedt mig lidt på, okay, hvis nu jeg synes, den så lidt voldsomt grøn ud, faktisk lige så grøn som den der er vores oprindelige. Så jeg har også prøvet at blande hvid i. Det er den der Nicosia grønne med en hvid i. Hvordan bliver den så, når vi lægger? Forsvinder den helt, eller bliver den en pæn skygge? Nu maler jeg bare lidt af det over, for jeg har en anden mulighed. Det er jo, at jeg kan fortynde den her okker lidt. Jeg synes, okay, den er okay som hudfarve. De har bare brugt en okker med en hvid, og den kan fint gå, den her. Læberne skal lige have lidt læbestift på et tidspunkt. Det får de senere. Men hvad hvis jeg nu godt vil have den okker lidt mere gennemsigtig? Det er den færdige maling, og den består af pigment, okkerpigment og af linolie og æg og vand. Bindemidlet er linolie, æg og vand. Det har jeg her. Nu prøver jeg at putte lidt mere bindemiddel i farven, så den bliver tyndere. Så giver det måske en bedre hudfarve oven på det andet. Jeg kan jo starte med en stribe. Ja, altså den er tyndere, men jeg kan jo tydeligt se, at jeg ikke får det blandet ordentligt. Så farven ligger lidt i klumper, og så ligger bindemidlet lidt for sig. Sådan er det, når man hastværk og lastværk. Men jeg prøver lige alligevel.